Hej og velkommen til den her video. Det er overhovedet ikke det, vi plejer at sige. Hej og velkommen til Røgvinder-rapporten. I dag der skal vi prøve at tage 24 timer bacon-mærket. Vi skal spise bacon i alle måltider i 24 timer. Det her det bliver sådan en what I eat in a day-video, hvor I kommer til at se, hvad vi spiser af bacon-måltider. Så det også kan være inspiration til, hvordan I kan tage bacon-mærket. Morgenmad! Vi har købt 1,4 kilo bacon til hver. Nej, i alt. Og vi skal have lavet en klassisk brunch-menu. Skal vi lave sådan en, hvor vi viser bacon alle ingredienserne, vi har? Bacon, pølser, det var det. Det bliver en festlig dag i dag. Sikke en festdag, fladskæl op. Vi starter lige med en gang partypølser. Og det er derfor, det bliver en festdag. Ja. Det lyder, som om den ringer. Hallo? Hej. Det er til dig. De har lagt på. Har vi købt forskellige slags bacon, eller er det kun de her skiver? Det er kun de der skiver. Hvor er bacon? Vi vil til det store æggeshow. Jeg skal tage bacon ud af ovnen, fordi det er done. Jeg er bange på ovnen, så det bliver godt. Hvor kan jeg stille det? Så nu har vi lavet morgenmad. Det var slet ikke noget, vi havde aftalt, at vi skulle sige det på samme tid. Godt, skal vi spise noget morgenmad eller hvad? Så har vi flyttet al vores ting udenfor. Vi flyttede al maden udenfor, og nu skal vi i gang med at spise. Så ja, nu spiser vi det. Det kan I bare lige se nu. Timelapse. Tak for mad. Ja, tak for mad. Nu glæder vi os til frokost. Nej. Jo. Vi ses til frokost. Hej hej. Nyt måltid. Ny pakke bacon. Så skal vi bare have bacon på papiret. Så. Tada. En brædpande bacon. To brædpande bacon. Hvor lækkert. Så finder vi den leverpostej. Kan du gætte, hvilken leverpostej vi skal have at spise? Kan vi se det? En bacon leverpostej. Fordi det er bacon døgn. Så nu er det bare at få det her placeret. Så. Nu skal vi bare vente 10 minutter. Ja, det vil se godt ud. Øj, det vil se meget godt ud. Vent bare lige på, at Bert og Magnus er færdig med at filme en T-Fax. Og så skal vi spise frokost. Du gør det godt, Albert. Vil du bære mit bacon? Ja. Ej, det er flot lavet, det bacon her. Tak. Du får 10 propeller. What? Sens. Okay, så er det blevet frokosttid. Du har gjort klar, Martin. Mm. Vi skal have rugbrød, varm leverpostej og bacon. Det er faktisk bacon leverpostej. Bacon med ekstra bacon. Nå, tak for mad. Så tak. Stop det her galskab. Nå, skal vi starte med at få tandbørsterne ud af køkkenet? Nu skal vi i gang med at lave aftensmad. Bacon. Og der skal vi bruge bacon. Bacon. Vi skal lave forret, og det er asparges, som bliver svøbt ind i bacon. Det bliver mega lækkert. Yes. Efter forret skal vi have hovedret, sjovt nok. Der er bacon burger. Uden bøffer, men med bacon. Yes. Kun bacon. Yes. Ej, der er også noget andet i. Og så skal vi have dessert. Der er is i vafler med guf og bacon drys. Det er mit drømmejob, det her. Du får så rulle asparges ind i bacon. Ja. Så er den første lavet. Bacon asparges. So now we need some bacon on the baking paper. Bakingpladerne. Yes. Yes. This content is for all our international participants. Så har vi lige sat både bacon og pomfritter i ovnen. Så nu venter vi bare lige på, at det bliver klar. Ja. Det ser fint ud. Har lige set vores asparges? De er bare mega lækre. Sådan. Bum. Så var der lige bacon asparges der. Jeg tror, det bliver godt, men jeg synes, det ser lidt klamt ud, at der er så meget fedt på. Det skal lige dryppe lidt af. Nå, men vi har fanget ind i forretten. Eller er ved det? Yes. Asparges.
Med bacon. Skal vi prøve hovedretten? Det der kan være flue af vores favoritter her. Some burgers. Så lige over burgeren, skal vi tage et thumbnail billede af det her. Mm. Kan du pege på burgeren? Du er glad for folk, der peger? Ja, det kan man. Det er meget lækkert, det her. Mm. Og nu er vi nødt til at dessere den. Vi får vaffelis med træfferis og bacon og guf. Bacon, god drys og guf. Er det godt, den her? Guffen? Ja. Den er god. Kan den noget? Det ved jeg ikke. Det er lidt mærkeligt. Jeg skal bare have lidt mere på, tror jeg. Det er virkelig godt. Det er meget lækkert, der er sådan lidt salt. Ja. Hvor min lyd, den ligger der bare ind i lommen her. Det er fordi, jeg tænkte, det var lidt mærkeligt at have mikrofonen på, der gjorde det. Altså, jeg kan sagtens lade det regnbuesmærke der, tror jeg. Det skal ikke lige være i dag. Nå, skal vi kalde det? Ja. Det var alt for vores bacon-døgn, hvor vi tager et uofficielt mærke. Yes. Vi havde 1,4 kilo bacon. Det her, det der er tilbage. Ja. Det er ret godt klaret, tænkte jeg. Og lidt bacon i halsen. Jeg synes, det var et sjovt mærke at tage. Det synes jeg var lækkert. Det var ikke lige så kvalmt, som jeg havde frygtet, det ville være. Det var helt okay. Det var en lækker morgenmad, og en god frokost, og en lækker træretters aftensmad. Ja, jeg var virkelig glad for de der spars. Mm. Ja, de smagte godt. Det kan noget. Også en god burger, vi fik lavet, synes jeg. Ja. Kæmpe anbefaling med det menu, vi har kørt, hvis I selv skal ud og lave bacon-mærke. Ja. Okay. Og I kan også skrive i kommentaren, hvis der er andre uofficielle mærker, som I godt kunne tænke jer, at vi tog. Og ellers så tænker jeg bare, at vi ses i næste video. Ja. Hej. Hej. Du har heller ikke skjort på, Magnus. Magnus. Nu skal du til at tage det hele om. Okay.